can't profit. That's a business school case study right there. Yes. Bliver du til at flytte mig? Nå, det er en flyvende bil, der. Det var da smart. Det hedder DeLorean. Yes, der sker bare for meget action for en gammel mand som mig. Flot. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvad der er sket der. Looking good, boss. Yes, lyset forsvandt i mit keyboard, og... Yes, jeg er her. Han er vist gået. Hey, so the car we've been assigned is on the move. Stop it en route, get it, and bring it to the warehouse for storage.
tror han skulle. Ground. Det må jeg lige undersøge om mit CEO har garage. Nå. Tror han... Det er vist en, der kender spillet rigtig godt. Jo, jeg ved godt, man kan lave en masse penge, men det kræver så også en masse millioner, som jeg ikke har. Jeg kan ikke lave penge, når jeg ikke har penge. Ja. Så. Yes. Jeg har ikke overskud til som rigtig mange timer at bare køre det her level med total action. Det kan jeg ikke. Godt, hvad jeg skulle det, så køb sådan et bilværksted der. Til 1,5 million, tror det koster samme sted som han har. I stedet for kokain. Kan jeg købe bagefter. Skyde, han er på mission ude og hente noget. Og han er også tilbage til hans værksted der. Nå, det var simpelthen den bil vi skulle stjæle her, det er simpelthen var det. Også en biltyv.
må jeg tjekke ud, om jeg har også en garage der. Det synes jeg ikke, jeg har set noget om. Ja, der er noget mission noget med at stille biler. Jeg tror, det er til grounds. You got those details? The car is parked there, so just pick it up and bring it back in good shape. This is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? So your specialty vehicle is available for collection right now. We hope you're very happy, sir. Ej, nu genstarter min genstarter min laptop. Jeg kan ikke finde min bil. Ja, det er fordi jeg er det her turret. Yes.
Jeg tror, det min bil holder der, men jeg kan ikke sætte jer med mission her. Jeg har forbrugt noget ammunition sammen med ham. Det er helt smadret en bil. Yes, jeg kigger lidt rundt bagefter, hvis jeg kan det. Yes, der er lige sket det her, min laptop her, den er genstartet, så jeg skal lige sætte den i gang igen. Jeg må lige kigge rundt. Jeg tror simpelthen, at jeg skal have sådan en garage der. Det var også sådan, jeg skal også lige have Torcola. Sådan en bilgarage der, det er nok mere mig end det der kokainproduktion. Jeg er jo altså også, det ved jeg ikke, der er jo godt nok, om jeg skal være narkohandler i GTA 5. Det ved jeg ikke, jeg tror ikke, jeg skal. Yes. Jeg bliver nødt til at lige logge på her.
se simpelthen, hvad der er sket her. Jeg ved godt, det er computeren genstartet. Det er Voyager. Jeg bedte den ikke om at genstarte. Det er sådan afbrudt alt mit YouTube og upload og hele muligheden der. Jeg bad Windows om ikke at genstarte. Yes, det er del 58.